Det vigtigste man har, det kan være en far og en mor. Men du kan også have en, der er lille, du kan også have en, der er stor. Det er det, man kalder sin bror. Det er det, der er fedt. Jeg har kun en, han er cirka så stor. Han kaldes min lillebror. Han er nemlig god til en masse ting. Han kan nemlig også gøre godt det der med at være fed. Han kan også godt det der med at være led. Men han er totalt sej. Han er næsten ligesom mig. En totalt fed fyr. Han styrer, for han er nemlig ligesom mig. Han er totalt sej, og interesse deler ham og jeg. Vi har nemlig en lidenskab sammen, og den er 1-2 god. Man kan gøre det på streeten, man kan gøre det hjemme. Men det vi gør mest af alt, det er at dyrke ishockey sammen. Det er nemlig det, der er liger. Det er nemlig det, man tror her mange piger på. For ishockeydrengen er for rå. Så min lillebror er totalt sej. Min lillebror er lige den type for mig. Han er det bedste jeg ved. Min lillebror, han er lige så god som at ryge fed. Han er totalt sej. Han er lige præcis noget for mig. Så ham kan jeg lide. Ham vil jeg se. Ham vil jeg være sammen med. Så når jeg slutter her, når jeg slutter der, så går vi ud i natten. Yeah!